Vores nyeste skud på stammen hos Custom Colors Airbrush Shoppen. Foam cutter. Relativt primitiv en, men vi tænker, at så bliver den også til at betale. Ser ud til at gå fint. Det er spændende at se snittet. Det er lidt besværligt at tage ud. Sådan der. Som en budgetløsning, så ser det ikke ud til at være helt dumt. Den kommer snart i butikken. Hej!